min dreng. Om jeg kan. Hun er vidunderlig. Ja, min dreng. Og hvis du vælger rigtigt, så har du en god chance for at blive hendes ægte mand. Nu ved jeg, at jeg drømmer. Det er bare typisk min far. Altid er det sjovt. Ja, det står med en stor bus. Sådan. Nu får hun lige lidt mere. Ja. Hvor stor er det? Jo. Måske. Så. En stor bus. Mm. Jeg skal lige have givet hende her mad, ikke? Sådan til mit dukkebarn Michelle lige får noget at spise. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Så vil jeg blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Er det sådan der?